Der sad et hår. Ring til hende. Det er træet, du. Det bliver en lille kage. Det bliver kraftigt med en god kage. Det er Ivan fortjener god kage. Hvad fanden laver du? Plukker jøller. Sammen med en perker. Hvad er der sket? Ja, det var et lyn. Hvad helvede er der galt med dig? Prøv at gøre os til grin, eller hvad? Hvorfor siger du det? Du render rundt og taler om æblegrød. Du kravler i træer med en nære. Er du blevet idiot, eller hvad? Nå. Esben, jeg synes bare, jeg skal køre igen. Hvad siger du? Jeg siger, at du skal skride for æbletræet. Tag din tykke ven med hjem. Jørgen, gider du ikke lige at lære vores lille sorte ven, hvordan man taler til folk her i landet? Så. Hvad fanden laver du? Jeg fik stress. Du kigger selv, han kom med den knæ, den psykopat knæ. Han skød mig! Okay, der er mange vidner, der er masser af vidner. Det er ikke første gang, han gør den. Han skød mig, Esben! Jeg har sagt, undskyld din fede svin, så hold dig om kæft. Hvad nu, skal vi snakke den ihjel, eller hvad? Esben, hold godt, tager ham væk herfra. Det her, det kommer du til at fortryde, du gør. Og dig, dit sorte svin. Du er færdig. Du er død. Hallo, er du dum, eller hvad? Det er mig, der er den pistol. Ej, så hot, ved du, du kan ikke bare stå og skyde folk sådan. Adam, du kigger selv den situation. Han kommer med den skulder. Den psykopatskulder. Kræfter med din ryg nu. Hvordan så holder du op? Det er fordi, jeg er ude af den balancen. Det kommer på at sige, hvad i den humør. Det er en lortedag, det her. Jeg skrider fra hjem fra den bøsseland.